Hej, mit navn er Aslak. Jeg har trukket spørgsmål 9, der omhandler immunsystemet og ELISA. Først vil jeg hurtigt lige redegøre for virus' opbygning. Viruser er som regel omgivet af en proteinkapsel, der omgiver deres arvemateriale. Viruser klassificeres overordnet på baggrund af deres type af arvemateriale. Der findes blandt andet DNA-viruser, RNA-viruser. Virus-RNA kan både være dobbeltstrenget og enkeltstrenget. Derudover skelner man også mellem, om der er tale om positive sense RNA eller negative sense RNA. Positive sense RNA er når RNA'et skal transporteres direkte. Et eksempel på en sådan virus er røde hunde. Negative sense RNA er når RNA først skal omskrives til mRNA, før det kan transporteres. Et eksempel på dette er mæslinger. Viruser har en lidt sjov livscyklus. Viruser har brug for en værtscelle til at replikere sit arvemateriale og danne de proteiner, den har brug for. Først binder virusen sig til værtscellen, derefter optager værtscellen dens arvemateriale. Herefter replikerer værtscellen virusens arvemateriale og syntetiserer de proteiner, som virusens arvemateriale koder for. Måden virusens arvemateriale replikeres på afhænger meget af, hvilken type arvemateriale der er tale om. Nogle viruser inkorporerer deres arvemateriale i værtscellens DNA. Det betyder, at når værtscellens DNA replikeres, bliver virusens arvemateriale også replikeret. Det samme gælder translationen og transkriptionen. Der bliver også syntetiseret proteiner ud fra virusens arvemateriale. Der bliver blandt andet dannet kapsidproteiner til dannelse af nye viruskapsler. Her kan det ses de nye viruser. Efter at diverse proteiner er syntetiseret og at virusens arvemateriale er replikeret, slipper de nye viruser ud af værtscellen igen. Dette kan både foregå ved hjælp af exocytose og ved lysis. Efter at virusen er sluppet ud af værtscellen igen, er de i stand til at inficere nye værtsceller, og på denne måde foregår cyklusen om og om igen. Og på denne måde bliver viruserne opkoncentreret i den organisme, som de har inficeret. Menneskets immunforsvar er bygget op af det specifikke og det uspecifikke immunforsvar. Det uspecifikke immunforsvar er medfødt, og det reagerer hurtigt ved pludselige infektioner. For at bekæmpe patogener, inden de kan opkoncentreres alt for meget i kroppen. Nogle af de celler, som er med i det uspecifikke immunforsvar, er fagocytter. Disse celler kan optage og nedbryde patogener. Heriblandt kan der nævnes makrofager, neutrofile granulocytter og dendritceller. Fagocytter kan dog kun genkende generelle overfladepatogener. På billedet her ses et eksempel på en neutrofil granulocyt, som der fagocyterer en bakterie. Først så optages bakterien i cellerne, der bliver dannet en såkaldt vakuole. Denne vakuole sammensmelter herefter med lysosom. Lysosom er en vesikel, som indeholder lysozymer. Det er cellegifte og enzymer, der kan nedbryde bakterien. Disse to vesikler smelter sammen, og herefter bliver bakterien nedbrudt af lysozymerne inde i lysosomet. Resterne af bakterierne bliver herefter frigivet ved exocytose. Dog er det ikke sikkert, at det uspecifikke immunforsvar når at bekæmpe alle patogenerne, inden de bliver opkoncentreret i kroppen. Hvis de ikke når det, er det det specifikke immunforsvar, som der træder til. Det specifikke immunforsvar kaldes også for det tillærte immunforsvar. Det er opbygget af en masse celler og deres samspil. Den centrale celle i det specifikke immunforsvar kaldes for T-hjælpercellen. Denne celle aktiveres af et antigenpræsenterende celle. Den antigenpræsenterende celle fremviser antigenet på MHC2-receptoren. CD4-receptoren sikrer, at T-hjælpercellen bindes til det antigenpræsenterende MHC2-molekyle. Når T-hjælpercellen binder sig til den antigenpræsenterende celle, udskiller den antigenpræsenterende celle cytokiner. Cytokiner er aktiverende signalstoffer. T-hjælpercellen aktiveres herved, og derudover stimuleres den samtidig til at danne kloner af sig selv. Herefter aktiverer T-hjælpercellen specifikke B-celler og T-dræberceller. Dette gøres også ved at udskille cytokiner til disse to celler.
Når T-dræbercellen er aktiveret, kan den gå hen og dræbe inficerede celler. Når B-cellen den derimod aktiveres, differentieres den til plasmaceller og B-hukommelsesceller. Plasmaceller producerer antistoffer. Antistofferne kan fungere på forskellige måder. For eksempel kan de binde sig til antigener på en bakterie uden for cellen, hvorefter makrofager herefter kan optage dem og fagocitere dem. B-hukommelsesceller og også T-hukommelsesceller for den sags skyld står bag immunisering. T-dræbercellen binder sig til MHC1-receptoren på inficerede celler. CD8-receptoren sikrer, at T-dræbercellen bindes sammen med det antigen repræsenterede MHC1-molekyle på den inficerede celle. Når T-dræbercellen har vundet den inficerede celle, udskiller den proteaser. Disse danner hul i membranen. Proteaserne sætter herved processen i gang, der fører til celledød. Efter dette frigives dræbercellen, således at den kan dræbe flere inficerede celler. Og lige hurtigt er vi tilbage til antistoffer igen. Antistofferne inddeles i 5 forskellige klasser: IgM, IgG, IgA, IgE og IgD. IgM er en af de første antistoffer, som bliver udskilt. IgM det er en pentamer, og derfor har den principielt 10 bindingssteder. Dog er affiniteten er meget lav i dette molekyle, hvilket er grunden til, at den ikke binder sig så godt til antigenerne. Når IgM den ikke kan klare infektionen, bliver der så bagefter produceret mere IgG. Denne genteknologi åbner op for mange muligheder i forbindelse med aktiv immunisering af mennesker. Aktiv immunisering vil sige, at man gør en organisme immun over for et specifikt patogen. Dette er i daglig tale bedre kendt som vacciner. Ved første kontakt med et antigen skal B-cellen først aktiveres, og der dannes antistofproducent plasmaceller og hukommelsesceller. Ved første kontakt med antigen kan ses på grafen her som den grønne graf. Det er en graf, der udtrykker antallet af antistof i en logaritmisk skala i forhold til uger. Ved den sekundære infektion vil antistofferne blive dannet hurtigere, og dermed kan patogenerne hurtigere blive bekæmpet. Det er hvad der forstås ved immunisering. Når man giver et menneske vacciner mod en sygdom, giver man dem en lille smule de antigener, der kendetegner sygdommen. Cellerne i det specifikke immunforsvar registrerer disse antigener, og der aktiveres og opformeres herved celler, der er specialiseret til at kunne bekæmpe denne type patogener. På den her graf kan den sekundære infektion ses som den blå graf. Det kan ses, at i forhold til den grønne graf, så stiger den her antal af antistoffer meget hurtigere end den grønne graf. Når personer herefter bliver inficeret med sygdommen rigtigt, vil personen allerede have dannet en masse af de antistoffer, der er specifikke over for sygdommen, og derfor bliver sygdommen hurtigt bekæmpet. Jeg vurderer denne genteknologi som at være rigtig effektiv. Dog er den også risikabel, da svage eller allerede syge mennesker kan blive mere syge af vaccinerne. Samtidig med dette er det heller ikke så simpelt som det lyder. Det er nemlig ikke sikkert, at der skabes en aktiv immunisering. Det kan også godt være, at kroppen ikke får dannet nok af de antistoffer, som er specifikke over for det patogen, som man prøver at immunisere personen for, og derved bliver personen ikke rigtig immun over for sygdommen. Dette vil så betyde, at når personen så rent faktisk får sygdommen, er personen ikke sikker mod sygdommen og vil derfor blive syg af den. Dette er ikke så slemt i forhold til, hvis det blot er en lille influenza, men hvis det er svære sygdomme, som det jo som regel er, man taler om, så kan det være rimelig risikabelt. Viden om immunforsvaret giver også anledning til ELISA-metoden. ELISA-metoden er en metode, man kan anvende til at se, om personen er ramt af et bestemt patogen, eller er inficeret af et bestemt patogen. Der kan både testes for antistoffer og antigener. Her vil der blive gennemgået fremgangsmåden for identifikation af et specifikt antigen.
Først tilsættes der antistoffer til en brønd, hvor antistofferne, der bliver tilsat, er specifikke over for det antigen, man prøver at teste det for. Herefter tilsættes en prøve fra personen. Hvis der er antigener til stede i denne prøve, vil disse antigener binde sig til antistofferne, som der bandt sig i første omgang til brønd. Herefter vaskes der med en vaskebuffer, og således at overskydende molekyler bliver skyllet væk. Herefter bliver der tilsat yderligere antistoffer. Disse antistoffer er konjugeret med et enzym. Efter denne tilsættelse bliver der igen vasket med vaskebuffer. Hvis der ikke var antistoffer eller antigener i prøven, vil enzymkonjugerede antistoffer ikke binde sig fast i brønden, og derved vil de blive skyllet væk med vaskebufferen. Herefter kan man tilsætte et substrat, og hvis substratet det skifter farve til gul, har man påvist tilstedeværelsen af disse antigener, man tester for. Dette er en meget anvendt teknologi, som bruges i mange forskellige sammenhænge. Min tid den er desværre løbet nu, så jeg takker og siger hej.